når du hækler stangmasker og halsstangsmasker ned mellem maskerne, så kan du se forskel på dem således. En stangmaske, det er den lille af her. Der har jeg hæklet stangmasker ned mellem maskerne. Det bliver sådan lidt mere et flow, men man kan lige ane en linje, der går her, og en linje, der går her. Fordi der har jeg hæklet den ene vej, og så den anden vej. Og igen herop, den ene vej, og så den anden vej. Hvor jeg så over på halsstangsmasken, som er den her militær brune grønne farve, så kan man lidt bedre se de her linjer. De er mere tydelige, hvor jeg har hæklet den ene vej, og så den anden vej. Den ene vej, og så den anden vej. Og det er altså en meget god huskeregel, at halsstangsmasken, den får en tydelig linje, og stangmaskerne får en mere blød linje.